I min tale ved afslutningsdebatten for et par uger siden gennemgik jeg i punktform Færøernes samarbejde med Rusland inden for fiskeri og handel fra 77 til i dag. Jeg synes ikke gennemgangen efterlader nogen tvivl om, at Rusland tænker på mere end handel og fisk. Det viser deres gennemgående strategiske tænkning, når det gælder Vesten som helhed, og det viser deres ord og gerninger i forbindelse med det konkrete samarbejde med Færøerne også. Som jeg sagde, det handler om tillid. Det handler om, hvorvidt vi har tillid til, at Rusland ikke har de mål med samarbejdet, som de selv siger, at de har. Efter debatten fik jeg en mail fra en færøsk borger med en brevveksling, som vedkommende havde haft med det danske udenrigsministerium. En måned efter Ruslands totalangreb på Ukraine skrev den bekymrede borger, at der gennem mange år havde ligget russiske skibe i havn 150 meter fra, hvor hun boede. Hun var bekymret over skibenes tilsyneladende ukontrollerede adgang til færøske havne. En bekymring, sagde hun, som var blevet større på det sidste, selvfølgelig efter angrebet. Hun sluttede sit brev med ordene: Vi er ikke trygge ved de færøske myndigheders prioriteringer i forhold til vores sikkerhed. Efter en måned fik hun svar, hvor der stod, at, citat, de færøske myndigheder har ansvaret for kontrol af udenlandske fartøjers anløb til færøske havne. Eventuelle spørgsmål herom bedes derfor rettet til de relevante færøske myndigheder. Borgeren takker for svaret, men skriver igen: Jeg har brug for at spørge, hvem der har ansvaret for Færøernes sikkerhed. Vi er mange, der er rigtig bekymrede og ikke tror, at de færøske politikere og myndigheder tager de nødvendige forholdsregler i en tid som denne. Vi har aldrig nogensinde set en eneste tolder eller anden myndighed ved skibene. Hvem kan man som borger rette sin bekymring til, når tilliden til de færøske myndigheder ikke er til stede? Citat slut. Det tjener Udenrigsministeriet til ros, at hun også anden gang får et personligt svar. Citat: Færøernes sikkerhed varetages som en del af kongerigets samlede udenrigs-, forsvars- og sikkerhedspolitik. Der er tæt dialog og samarbejde herom mellem rigsdelene. Angående de konkrete forhold, du nævner vedrørende russiske skibe i færøske havne, skal jeg endnu en gang henvise dig til de relevante færøske myndigheder, som er ansvarlige for kontrol af udenlandske fartøjers anløb af færøske havne. Citat slut. Vi er altså inde i den gråzone, hvor det bliver stadig sværere at sige, hvem der har ansvaret. Fiskeskibes anløb af færøske havne, færøsk ansvar. Fiskeri- og handelsaftaler, færøsk ansvar. Fiskerikontrol, færøsk ansvar. Toldkontrol, færøsk ansvar. Men som der står i brevet til borgeren, sikkerhed er dansk ansvar. Og det er det altså i henhold til alle vores helt grundlæggende love. Politiet er en dansk myndighed. PET er en dansk myndighed. FE er en dansk myndighed. Og Rusland er som bekendt i krig mod Vesten. Mest øjensynligt med de soldater, kampvogne, missiler, granater og droner, der skaber død og ødelæggelse i Ukraine. Men også med støtte til despoterne i lande som Iran og Nordkorea, og med cyberangreb, sabotage, misinformationskampagner. Og som jeg sagde under afslutningsdebatten, Ruslands nye maritime doktrin siger helt klart, at også fiskeskibe kan blive en del af det militære beredskab. Det er en af grundene til, at de fleste lande har lukket havnene for næsten alle russiske skibe. Det er en af grundene til, at Norge, der under stærk kontrol tillader russiske skibe at anløbe 3 havne, har regelmæssige inspektioner af skibene, ikke bare fra toldmyndigheder og fiskeriinspektion, men også politiet, der er i tæt dialog med sikkerhedstjenesterne. Det var det, der gjorde, at norsk politi under et rutinetjek i 23 fandt militært kommunikationsudstyr,
gammelt, men dog militært, ombord på de 2 russiske fiskeskibe, Lira og Este. Det blev så indberettet til politiets sikkerhedstjeneste, der bekræftede, at der var tale om militær kapacitet. Da skibene blev undersøgt, var de kommet direkte fra Færøerne. Fra Færøerne, hvor de mellem 17 og 22 havde anløbet havnene mere end 200 gange. Disse 2 skibe er ikke de eneste, som norske myndigheder har haft under kraftig mistanke for ulovlig virksomhed, og som tilsyneladende uden opsyn har opereret ved Færøerne. Som jeg har sagt 1000 gange før, så er jeg personligt stærkt skeptisk over for samarbejdet med Rusland. Det er jeg både af politiske, sikkerhedsmæssige og økonomiske grunde. Jeg tror, vi som samfund kunne tjene flere penge, hvis vi selv fangede de store mængder fisk, som vi giver Rusland ret til at fiske i vores farvand i bytte for rettigheder i Barentshavet. Det er der delte meninger om, og det er en færøsk diskussion, for det vi gør er ikke ulovligt. Det er heller ikke brud på EU's sanktioner, som Færøerne har tilsluttet sig. Men ovennævnte borgers bekymring handler ikke om økonomien i det her. Den handler om sikkerhed. Vi taler om et land, som fører krig mod Europa, der spreder død og rædsel i Ukraine og vækker frygt ikke bare i Georgien og Moldova, men også Litauen, Finland, Sverige og Danmark. Og selvom de russiske skibe er blevet færre, siden man sidste sommer forbød dem at købe varer og tjenester på Færøerne, ja, så er de der stadigvæk. Formelt er de en del af det russiske militær, der ligger ude for den bekymrede borgers køkkenvindue. Og når det er der, vi er, så er det ikke de lokale myndigheder, der har ansvaret. Eller fiskeriinspektionen, eller de færøske toldmyndigheder. Kvindens bekymring handler ikke om, hvorvidt der smugles en flaske vodka eller et glas kaviar i land. Hun er bekymret for sikkerheden. Og ansvaret for den ligger hos politiet, hos PET, hos FE, hos danske myndigheder. De danske myndigheder, der aldrig har fundet det udstyr ombord på russiske skibe ved Færøerne, så norske myndigheder har fundet ombord på de samme skibe ved Norge, efter at skibene, vel at mærke, kom fra Færøerne. Kan kvinden være tryg ved, at de myndigheder, de danske myndigheder, der har ansvaret, også løfter ansvaret? Svaret på det spørgsmål burde ikke blæse i vinden, men det gør det. Tak. Mange tak for det.